Kvistenes primære formål har altid været at skabe lys til det mørke loftsrum. I starten var de meget unikke og specielt udformet. Senere er de blevet mere funktionelle og almindelige. Når kvist og kvistkarm renoveres, skal ejendommens oprindelige udtryk bevares. Kviste indgår oftest som et led i bygningens arkitektur, og der er nogle vigtige grundregler, som skal overholdes, for at kvisten bliver harmonisk og passer til bygningen. For eksempel må kvistvinduet ikke være bredere end husets andre vinduer, og det må ligeledes heller ikke være højere end 2/3 af højden på husets øvrige vinduer. Kvistene skal placeres harmonisk og balanceret på taget, det vil sige ikke for tæt på gavlene og ikke kun i husets ene ende. Kvistene må heller ikke ligge for dybt inde i tagfladen. Kvisttypen skal passe til ejendommen, og detaljeringen af kvisten skal svare til detaljeringen af bygningen. Ved at overholde disse simple regler opnås en god arkitektonisk værdi og et smukt udseende, samtidig med at kvisten giver mere lys og mere plads til beboerne. Kviste findes i mange typer og varianter, men der er kun få typer, som passer til den enkelte ejendom. Her er nogle af hovedtyperne. Den traditionelle kvist har et lille sadeltag eller et buet tag, og altså den mest udbredte. Taskekvisten har en taghældning i samme retning som husets tag. Hvis taskekvisten starter lidt nede af tagfladen, kaldes det en pultkvist. Er kvisten trukket helt frem til facaden, kaldes det en frontkvist eller en gavlkvist. Udover de viste typer findes der mange varianter. Nogle af de ældre er blot til pynt og kan være meget dekorative. Vi vil se på, hvordan en renovering kan gennemføres, så den tager hensyn til det arkitektoniske udtryk i en ejendom fra 1920'erne. Tømmeret rundt om kvistens vinduer er samtidig karmen til vinduesrammerne. Det vil sige, at der blot er skåret en fals i tømmeret, og at vinduerne er beslået direkte til tømmerkarmen. Denne konstruktion gør, at kvisten får en stor lysåbning, der også kan bruges som redningsåbninger i tilfælde af brand. Det er vigtigt at bevare denne konstruktion af æstetiske årsager. Er tømmeret angrebet af rod og svamp, udskiftes de dårlige dele med nye stykker træ. Kvistens tag og sider er specielt udsat for vind og vejr og skal derfor beskyttes specielt. Kvisttaget kan være af samme materiale som tagfladen, f.eks. tegl, eller det kan være brædder beklædt med pap, zink eller kobber. Kvistens sider, også kaldet flunker, kan ligeledes være brædder beklædt med zink eller kobber. De kan også være muret og pudset. Vi vil nu kigge nærmere på, hvordan en traditionel zinkbeklædning udføres. Blikkenslagerens værktøjer til inddækninger er simple, og redskaber, der har været anvendt i mere end 100 år. Så lægger vi den på, og så skal den så bare lige række søm herop. Det anbefales at bruge en zinktykkelse på 0,8 mm. Ved korrekt montering kan det holde op til 60 år, alt efter luftforureningen. Underlaget skal helst være ru brædder, som kan opsuge kondens fra zinkens bagside. Og så mærker jeg lige det af, som der skal være ombukket, som der skal rundt, bukkes rundt om det der dobbelt fodblik, jeg har lavet. Ja, og nu skal den så bare klippes ud, jo, den form, jeg har tegnet op her. Og det er jo så bare der med den lange saks, med det, vi kalder pelikansaksen, ikke? Det er lavfalsen, jeg bukker op nu med det, vi kalder en dæktang. Så gør jeg lige klar til en falseafslutning, hvor jeg klipper den pænt rundt ned. Der er forskellige former for falseafslutninger.
Pladen gøres fast til tagbrædderne med en buksehafte, der falses ind imellem pladerne. Den bukker jeg bare lige ned, fordi de skal falses med ind. Det er faktisk det, der holder pladen nede på der, hvor den skal være. Først lukker vi enden af falsen, derefter lukkes resten af falsen. Nu er falsen låst. En falsning foregår ved, at man bukker tagpladen 180 grader to gange rundt om sig selv og afslutter den med en lukketang, hvorefter samlingen er helt tæt og pladerne låst sammen. Nu bukker vi den så rundt om det dobbelte fodblik, som vi har startet med at sætte på og montere. Så er fodblik og tagdækningen låst fast, og processen er afsluttet. Er temperaturen under 10 grader, varmes zinken, så den lettere kan bearbejdes. Endelig skal zinkpladerne lodde sammen, og inddækningen gøres fast op ad tagfladen. Og så har jeg altid sørget for at have et par klude omkring dig, så du kan få renset syren ordentligt i dag. Derefter kan tagstenene lægges på plads. Så trækker jeg den op og lægger den op på. Kvistens sider, også kaldet flunker, skal inddækkes og tætnes mod taget. Det er en vigtig proces for at lede vandet væk fra kvisten. Det er så blindfalsen, vi skal have sat på her, som der skal bære flunken. Så skal zinkpladen ind i blindfalsen og skubbes på plads. Under vinduet afsluttes med fodblik i tagranden og med zinkinddækning op mod vinduet, så det er tætnet mod taget. Nu kan jeg sætte min inderflunke på her. Den giver jeg lige en streg til en kone her om bagved. Det kan jeg mest godt lide. Inderflunken bukkes rundt om kvistsiden, og samlingen er afsluttet. Inddækningen skal følge tegltagets kurver, så overgangen mellem teglsten og inddækning bliver helt tæt. Og det er så blevet. Det er så færdigt arbejde. Det er det, vi bruger i dag, eller vi brugte i gamle dage. Det er så blevet forbudt nu. Herinde der har vi fået lov til at bruge det, fordi det er en fredet ejendom. Visse fredede ejendomme under renovering kan opnå tilladelse til at benytte bly, men ellers findes der flere forskellige nye legeringer, som gør det muligt at bearbejde materialet, så det slutter tæt til tegltaget. Tagkviste er unikke og giver beboerne lys og livsglæde. Derfor er det vigtigt at renovere dem rigtigt, så bygningens arkitektoniske og originale udtryk bevares i fremtiden. Thank you.